Hej og velkommen til Cooking Club. Vi skal bage kager fra bogen Glutenfri Jul. I dag er det, som du måske har gættet, ingefær cookies. Start med 150 g blødt smør og 200 g brun farin. Brug en elpisker og pis det sammen til det er blødt, cremet, luftigt og i det hele taget lækkert. Skræl 30 g frisk ingefær med bagsiden af en kniv, så det kun er den tynde skræl, der ryger med af. Brug den skarpe side af kniven til at skære de tørre ender væk. Riv ingefæren helt fint på et skarpt rivejern. Slå et æg ud i skålen og pis det hele hurtigt sammen. Tilsæt 150 g havremel, 100 g boghvedemel, 1 teskefuld bagepulver og en halv teskefuld salt. Rør dejen sammen med en ske, og ja, det virker umiddelbart som en meget tør dej. Men det er det ikke. Dejen er faktisk så blød, at den er umulig at trille til kugler med det samme. Dæk skålen til med husholdningsfilm og sæt den kold, så dejen bliver til at arbejde med. Et par timer i køleskabet. Natten over, hvis du har tid. Så bliver dejen god og fast som den her. Hæld lidt sukker op i en skål. Trille små kugler af dejen på størrelse med, dem her. Vend dem i sukkeren og sæt dem på bagepladen med plads til, at de flyder lidt ud under baning. Jeg har prøvet med rørsukker, muscovado-sukker og kokosukker, men det almindelige hvide sukker virker altså bedst. Bag kagerne 13-14 minutter ved 175 grader. Lad de nybagte cookies køle af i 10 minutters tid, før du spiser dem.